Hej, Thijs Brugstøf, marts måned 2025. Det er fantastisk. Solen står højt, temperaturen er på vej i den rigtige retning. Nu skal vi snart tage i gang med at gøde vores plæner og have fået dem eftersået, så vi kan få en flot plæne til sommer. Vi er der bare ikke helt endnu. Men først og fremmest, velkommen til alle de nye, der har valgt at købe en sæsonpakke ved os i år. Det er fantastisk. Vi skal nok nå i mål med jeres plæne, det er jeg overbevist om. Vi skal bare have fulgt den plejeplan, som går fra marts måned til september-oktober måned, som I har fået med. Og så skal I følge de her videoguides, for jeg guider jer for hver måned. Og alt det, vi ikke kan vide noget om, det er vejret. Så tørke, vind og regn, det kan vi ikke styre. Så der kommer vi også ind på det for hver måned, så vi er sikre på, at I kommer helt i mål med plænen her til sommer. Yes. Hvis vi lige kigger på plænen her. Jeg har da fulgt med sidste år. I har fået den, men nu får de nye, der er lige kommet på os, den samme historie. Bare lige for at vise lidt omkring, hvad kontinuerlig pleje det giver. Altså det her med at holde sin plæne med lige hele tiden en lille smule, så vi hele tiden kan komme pænt igennem vinter. Den her plæne i 2023 havde den ikke fået noget som helst form for kærlig pleje. Den så forfærdelig ud. Vi starter op med en profpakke i 2024, og her er vi i dag. Ja, den er hårdt ramt nogle enkelte steder, men det tror jeg næsten de fleste græsplæner er i år. Og det er de selvfølgelig også fordi, at det er de hver vinter. Fordi alt næring, saft og kraft over vinteren er jo vasket ud i jorden. Så den har ikke noget næring i sig. Og med alt det sne, som måske har dækket det også, jamen så kan vi risikere at få noget skimmelsvamp og så videre. Og det må også gøre, at plænen ser rigtig træls ud. Så det er altså helt almindeligt. Så der er sket en kæmpe forandring, og det er bare derfor, jeg siger, hvis vi giver noget gødning og får eftersådning lidt hele tiden, så sikrer vi altså i længere tid en flot plæne, i stedet for bare at gøre noget én gang om året. Det er det, vi hører så tit. Man får gjort en masse, man får måske vertikalskåret, får topdresse og alt muligt, men man får ikke givet den her kontinuerlige pleje som gødning og eftersådning hele sæsonen, helt hen i efteråret, så den kommer nogenlunde igennem vinteren, og så er vi i gang igen til det nye år. Så det var blot lige det. Ellers så skal vi fra marts måned, så skal vi egentlig bare have gjort det, at vi skal fjerne blade, grene og så videre. Så er der noget legetøj på græsset, så får det væk, så vi kan få al den her dejlige solenergi ned til græsset. Så det ligesom hjælper os en lille smule på vej med at give noget energi. Det er faktisk det. Og så skal jeg selvfølgelig sige, at kanalen her og generelt vores pakker er ikke kun for græsentusiaster. Det er for alle. Så nu nævnte jeg lige omkring noget vertikalskæring og topdressing. Det står også i plejeplanen, man kan gøre i maj måned og så videre. Det er ikke noget, man behøver nødvendigvis. Det kommer helt an på, hvor meget man går op i sin plæne. Men det kan være en rigtig, rigtig god idé at gøre, hvis man virkelig vil have sådan en rigtig flot plæne. Men ellers så, man kan sagtens få en rigtig fin plæne, blot ved at bruge produkterne og følge den her anvisning og den her guidning, jeg giver jer. Yes, det var faktisk lidt her for marts måned. Er der nogle spørgsmål til det her, så skriver I selvfølgelig bare til os på vores chat, på vores mail. Er der nogle ting lige med jeres haver, som I synes, der ser lidt mærkeligt ud, eller et eller andet, så skriv til os. Send eventuelt nogle billeder til os, så skal vi prøve at guide jer. Som sagt, så er vores plæner, de er ikke nødvendigvis ens. Så der kan godt være, at vi har nogle forskellige udfordringer i forhold til noget skygge, eller i forhold til noget fugt, i forhold til meget vand et sted. Så er det meget nemmere for os lige at guide jer. Så det er I velkommen til. Ellers så ses vi i april måned, hvor vi skal give første omgang gødning, og vi skal til at eftersødet. Vi ses.